Der har i weekenden været folkemøde, hvor vi har været ude og spørge nogle politikere om fattigdom. Har du været med til at stemme på forringelser inden for det sociale område? Nu sidder jeg jo ikke i Folketinget, hvis det er det, du hensyder til. Men jeg sidder i Greve Byråd. Der er det jo sådan, at man har et budget, som man skal have til at hænge sammen, som du ikke må overskride. Og det betyder, at man indimellem er nødt til at lave nogle prioriteringer, hvor man prioriterer noget frem for noget andet. Og det kan der være nogen, der mener er en forringelse, der kan også være andre, der mener, at det ikke er det. Så det er nok lidt afhængigt af, hvilke øjne der ser. Hvordan kan det så være, at I gik med til, at dagpengereformen blev sat ned fra 4 år til 2 år? Men det er jo simpelthen fordi, at vi mener jo, at man skal jo tage sig et arbejde, og man skal være kortest mulig tid på overførselsindkomst. Derfor mener vi, at det er vigtigt, at man tager sig et arbejde, og der er man jo nogle gange nødt til at stramme skolen lidt i forhold til at ligesom motivere til, at man aktivt søger efter et job. Hvad så med dem, der ikke kan få arbejde? Men så er det jo sådan, når man er ledig, at man rent faktisk har mulighed for at tage nogle kurser, så man ligesom kan opkvalificere sig, så man på den måde måske nemmere får et job. Man har også mulighed for at komme ud i noget løntilskud, som kan være med til at forbedre ens CV, så man kan på den måde gavne sin mulighed for at få et job. Hvad med kontanthjælpsreformen, hvor folk, der allerede har mistet sit arbejde, mister retten til kontanthjælp, hvilket bare gør dem endnu mere fattige? Hvorfor det? Ja, nu er det jo sådan, at retten til at få kontanthjælp er jo afhængig af, hvad du har af formue, og hvad indkomsten er i din bopæl, altså hvad din partner tjener. Så man kan sige, at hvis du har formue, så går man ind og vurderer, om du er berettiget til at være kontanthjælp eller ej. Og man kan sige, at kontanthjælp det er også en korttidsydelse, som man skal være på en tid, fordi det igen er vigtigt, at man søger et job, og man er kortest mulig tid på Siden krigstiden i 1945 har der aldrig været så mange fattige i Danmark som nu. Er det noget, som man er stolt over som politiker? Ja, nu kommer det jo så også an på, hvornår er man hjemløs, og hvornår er man ikke. Hvad er definitionen på det? Fordi der er jo dels nogen, det kommer an på, hvor man vælger at have sin adresse. Der er jo nogen, som måske bor hos nogle venner eller noget familie i en periode. Man har en adresse på kommunen for eksempel. Er det hjemløs? Nej, det er det ikke i min verden. Så er der også nogen, der rent faktisk helt bevidst vælger, at de faktisk gerne vil bo på gaden. Det er der rent faktisk nogle af de hjemløse, der vælger. Skal man så sige, at det må de så ikke, fordi der er nogen, der mener, at det er synd for dem, hvis de selv har valgt det. Men igen vil jeg sige, at der er mange, som netop bor hos familie og venner i en periode, måske netop fordi de kommer ud i arbejdsløshed eller andre ting, som gør, at de gør det, og så har de en postadresse på kommunen. Det er jo ikke bedre, at man lever på gaden. Den højre drejning, der er sket i dansk politik, har man det godt med det som politiker? Hvad tænker du? Der er ingen partier, som ikke rykker til højre i dansk politik. Socialdemokratiet, som altid har ført en midterpolitik, fører i dag en politik, der kunne svare til de konservative, hvis vi går 20-30 år tilbage. Altså man kan sige, at den regering, vi har nu, fører jo faktisk en rimelig borgerlig politik, og det kan vi jo sådan set kun være tilfredse med som et borgerligt parti. Som politiker bekymrer det sig ikke, at herunder også unge mennesker betragter politikere som uærlige, som nogen, der taler usandt og ikke holder, hvad de lover. Så længe de kan snakke sig ud af det og ikke mister for mange vælgere. Hvorfor ser det ikke en ære i at være ideal over for de unge? Og gøre det, som I lover folket? Jamen det synes jeg, at vi skal gøre over for alle. Altså både de unge, men også resten af befolkningen. Så at det skal selvfølgelig være sådan, at det man lover, det skal man selvfølgelig holde. Og det selvfølgelig er vigtigt, at politikere de er troværdige.
det er jo så sådan, det er nok også lidt vigtigt at vide, at når du er nogle forskellige partier, der samarbejder, så er man jo nødt til at indgå nogle aftaler. Så det er jo ikke alt, man kan få igennem. Man kan jo ikke sige, at nu skal vi have alt vores politik igennem, og de andre kan ikke få noget, så fungerer det ikke. Så det er nogle gange lidt mere at give og tage og få tingene til at fungere på den måde. Og så nogle gange, så kan man sige, jamen så kan du ikke på nuværende tidspunkt måske få hele din politik igennem, men det kan du så måske hen ad vejen via de aftaler, der bliver lavet. Det kan måske godt af nogen betragte som, at så er de utroværdige, og så holder de ikke på de love. Altså, og det er bare rigtig, rigtig svært, fordi det er noget med, at man er nødt til at indgå. Det var det. Ja, så tak. Er det en op? Så har vi været ude og spørge Peter Konge, som der selv er hjemløs, om hvad han mener om fattigdommen i Danmark. Vi lagde ud med at spørge Peter om, hvorfor at fattigdommen er stigende i Danmark. Det er fordi regeringen laver flere og flere tiltag, det er svært at komme ind og få en lejlighed og komme på arbejdsmarkedet igen, når først har været gået ned på fadet. Hvad gør vi for de familier, der ikke har råd til at forsørge sine børn og give sin familie nogle oplevelser? Ja, det gør jo mange ting, som er enige hoveder. Hvis man ikke har et barn, for eksempel, så er der ikke ret meget problem at gøre på det. Hvilken indflydelse gør det på de børn, som er vokset op i fattigdom? Ja, det giver meget. Mange gange ender det med kriminalitet og så videre. Og det er også et stoffer og så videre. Der er ikke helt styr på familien. I Danmark nogensinde kommet til lige USA samfundsmæssigt? Tæt derhen i hvert fald. Jeg tror ikke, kommer til at ligne lige så meget. Man har ikke rundt med revolver i hånden endnu, men altså tæt derhen i hvert fald. Ja. Tak for interviewet. Velkommen. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Beklager de tekniske problemer.